Ja. Jonas Ohore, en sejr på 84-68 mod Norge. En ret komfortabel sejr. Hvordan oplevede du kampen i dag? Ja, for det første så er jeg glad for, at vi fik sejren. Vi var lidt sløve i starten, synes jeg. Kom ikke rigtig ud og angreb og var aggressiv. Og de fik nogle lette scoringer og sådan, men så synes jeg, at vi begyndte at samle det op i slutningen af første halvleg. Og så begyndte vi at blive mere aggressive og få en masse rebound og trække nogle fejl. Og, ja, og så anden halvleg, der fortsatte vi vores gode spil og prøvede virkelig at lukke nummer 7 og 11 ned, som var deres main fokus. Og det synes jeg, vi gjorde godt. Også skal do til Churchill og Klusmann, som kommer ind og gør det godt. Ikke? Så ja, jeg synes, det var en god holdindsats i dag. Der var mange, der steppede op. I første halvleg der var I noget sløje bag trepointslinjen. Sagde Arnel Dedic, landstræneren, i pausen, at I skulle måske være lidt mere påpasselige med trepointskud? Ja, præcis, fordi der var ikke rigtig gang i den der, og vi havde rigtig god mismatch inside, hvor de kunne holde os, hvor vi blev ved med at trække fejl, hver gang vi fik den ind, så det skulle bare blive ved med at gå til. Og du kunne se, at de kunne ikke stoppe os inden, hverken mig eller Kevin eller Asbjørn derinde, så det var bare det, vi skulle bruge, ikke, på dem. Du var jo ikke med i kampen mod Kosovo tilbage i november. Hvordan var det at være tilbage på landsholdet i dag? Det var super fedt. Jeg havde glædet mig rigtig meget at se frem til den her kamp. Jeg var rigtig ærgerlig over, at jeg ikke kunne være med sidst, på grund af, at jeg fik corona. Ikke? Og jeg kunne ikke være med i sommer, fordi jeg fik en skade. Eller jeg var lidt småskadet inden sæsonstart. Så det betød rigtig meget at få lov til at vise mig selv igen her foran alle fans. Og hjælpe holdet med at vinde den her sejr her. Det er altid fedt at være hjemme og spille i sådan en kulisse her. Det er super fedt. Så jeg ser frem til sommer igen. Tak for det, Jonas.